Hej alle sammen. I dag har jeg min lille søster med. Ja, og jeg hedder Og hun er Sofie. grim. Ja, jeg hedder Sofie. Og hun er grim. Og han hedder Thomas. Det ved alle sammen godt, Sofie. Ja, men vi er så dumme og grimme. Jeg er bare klog. Og jeg er smuk. Jeg er også klog og smuk. Nej, Ja. du Okay, er dum og grim. hvad så med ham her, Thomas? Fuck nu af med dig, mand. Det er en eller anden bamse, Sofie hele tiden sover med. Ja. Det er ikke min skyld. Jeg hedder ham. Okay, det er meget sjovt. Okay. Okay, hej, han er blod. Det var det var. Ja, det er sjovt. Det er Sofie, din klovn. Ja, selvfølgelig er det. Kan I se mit arbejde? Ja. Kan I høre mig? Sofie, din dummer ikke. Skal vi sige farvel? Ja, farvel. Hej. Og nu tager du billedet.